Hvis der så er jeg sgu inde på en Minecraft-server. En Minecraft-server. Det er sgu hyggeligt. Jeg har næsten lige startet, jeg har lige skaffet nogen, der droppede det her til mig, så det er hyggeligt. Nu sidder jeg og tænker, men forværk, hvad er IP'en? Ved I hvad? Det skal jeg sige. IP'en, den er oppe i hjørnet. Det er tavni.dk. Så nu skal vi huske at være nogle søde faggots. Jeg går ind og vote for dem og gå ind på dem. Så er jeg lidt glad. Så og det lidt, yeah. Grunden til at jeg ikke lige sådan lige startede spawn, så I kunne se hvad jeg gik hen, det var fordi at den sound her kommer til at lave, den kommer til at være lidt gemt, så I skal ikke helt se hvor den er henne. Jeg tænker faktisk vi er her nu. Okay. Så god. Hvad? Okay. God åbning vi har her. Så det er jo lagt til mig. Så her. Så er vi altså ved, så sætter man lige home, der hvor man skal. Her. Inde skal den være. Hvor man... Ja. Der er det lækker herinde. Der er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ja, det er jo fint i. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 2, 3, 4, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Godt. Det er godt 4 gjort. Det betyder, at lige her, der kommer vores smukke dør til at være. Det er en 2. Det er en 2. Godt. Så skal den være her. Så skal lige gå nok langt nok ind. De skal helst ikke finde os derude. Så vi lukker døren for dem. Så du er nok 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 godt. Så sgu noget tilbage. Hey. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hvad fanden, nu kan jeg komme helt fra den 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Så skal vi se om min metode har den virket. Ja, forsvind. Så det var den vej her.
tror faktisk, jeg kom ind for tidligt ud. Nu må det lige gøre, hvad jeg siger. Jeg kom ind tak for tidligt ud. Det er fordi en server, den lægger, det er jo derfor. Se. Hvad er en server? Kan I ikke ordne den lorteserver? Lag. Der er en... lag, det må vi hellere lave en rettelse på. Linda, yes. Ni ud. Okay, så starter vi her jo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Glem det. Okay, cirka her. Man har begravet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Okay, vi har grædt for mange. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Lige her. Så det lige noget. Nu kan vi ikke se, hvad vi har været her. Perfekt. Prøv lige at se, den er jo perfekt skåret. Så. Ja, jeg tror faktisk, at vi skal til at stoppe. Så vi ser det lige udefra. Ja. Det er godt placeret. Så det herinde her. Vi skal lige have fjernet de væg her, det tror jeg gør, mens I ved at nu. Der er en lille pause. Fjerner det her mens. Så. Ja. I må hygge her i mellemtiden. Så ja, vi skal så lade noget herude. Så. Vi ses.